Den her mark, den er lagt 3. marts. Så det er næsten lige som kulden slipper Danmark, der vil vi gerne have kartofler i jorden. De her kartofler, dem har vi forspiret, inden vi lægger dem i jorden. Altså allerede begyndt at aktivere genet i kartoflen til, at nu skal den gro. Og når planten begynder at have en bladmasse, der er cirka halv så stor som den her, så skal vi begynde at vande dem. Fordi når først du vander en kartoffel, så begynder at lave knolde. Og knoldsætningen, den har brug for vand, den har brug for lys og varme. Det er det, der laver kartofler. Jamen, det er jo så livsbekræftende, at man kan sidde her med en råvarer, som vi har taget op af jorden for et kvarter siden, køre det igennem vores eget pakkeri, som ligger så tæt på, at man kan gå derhen til, og så sidde her i marken efterfølgende med et helt frisk nyt produkt, som er klar til at ende ude hos sin forbruger. Det er jo lige hele hovedessensen af mund til mund konceptet, du ser i en pose.